Jeg kan starte med at sige, at det er en græsk kopi af et oldegyptisk tempel. Som jeg fortalte i går, så har vi det gamle rige, det mellemste rige, det nye rige, og så kommer der altså en græsk og en romersk periode. Og grækerne, de sidder fra omkring 300 før Krist til lige før år 0, 330 til cirka 30 før Krist. Og de bestræber sig altså på at bygge templer, som man har gjort det oldtid i Egypten, med templer som Karnak-templet og Luxor-templet, som man finder det i Luxor, som modellerne. Så det er meget nøjagtigt og meget pædagogisk lavet. Han har en anden krone på her. Det er en festkrone eller en krigskrone. Han har forskellige kroner og ofre til de forskellige guder, som sidder ned. Og det samme er tilfældet over på den anden side. Hver gang I ser farao stå med hånden fremme, eventuelt med en lang ske, hvor han har et eller andet på, så står han og offer til guderne. Det er selvfølgelig nødvendigt, ligesom i alle andre naturinspirerede religioner, så er det nødvendigt at ofre for at få ordentligt fiskeri, ordentligt høstudbytte, ordentligt krigsheld osv., et langt liv og alt muligt andet. Men det er altså pylonen, det er det første, man ser, når man kommer til templet. Hvis man kigger igennem templet, så kan man se hele vejen ind i det allerhelligste. Men der er altså en lige linje herudefra, og så hele vejen igennem den første gård, som hedder den åbne gård. Så kommer der en søjlehal, så kommer der endnu en søjlehal, så kommer man ind, hvor der er nogle offerkamre, og så kommer man altså helt ind i det allerhelligste. Efterhånden, som man bevæger sig indad, så stiger gulvniveauet, og loftet det falder. Så som jeg fortalte om i går, så kommer man altså ind, hvor det bliver mere og mere, mere intimt. Og det bliver mere og mere restricted area. Det er forbudt at komme der for almindelige folk, når man kommer langt ind. Det er kun præsteskabet helt inde i det allerhelligste. Det er kun ypperste præsterne og farao selv, som må komme. Rummet her, det har en tvilling over på den anden side. Det hedder henholdsvis biblioteket og vaserummet. Over i biblioteket har man haft en række papyrusruller stående dengang, at templet fungerede som et oldegyptisk tempel. Og herover der har man haft vaser med parfume i, altså små krukker med parfume i. Man har haft det ritual, at kvinder har danset rundt, man har haft håndklæder, som man har dyppet i parfume, og så har man rullet dem sammen og sat dem på hovedet af de her tempelgudinder, eller hvad de nu har været, tempelprinsesser, hvad man nu kalder dem, i hvert fald en del af præsteskabet, nogen der har været tilhørt præsteskabet, og så har de altså danset rundt i templet, og så har der bredt sig en livlig duft. Papyrusrullerne, de har jo været vigtige, altså hernede har man et af de tidligste skriftsprog, man kender til, netop hieroglyferne. Og netop fordi at papyrusrullerne er så ekstremt holdbare, som de er, så har man nu adgang, i hvert fald egyptologerne har adgang til at formidle til os andre, hvad det er, de har gået og tænkt på, hvilke religiøse forestillinger de har haft. Selve skriften, altså hieroglyferne, den kode, som ligger bag, om man så må sige, den bliver knækket i 1824 af franskmanden Champollion. Det var en konkurrence blandt englænder, franskmænd og italienere om, hvem der kunne bryde koden først. Så hvis I kigger på kongernes navne, træk en af de mest kendte er Tutankhamon. Og så fortæller jeg, at Tut betyder det levende billede, Am betyder evigheden, og Amon, det er selvfølgelig solguden, så er det altså en betegnelse for det levende, evige billede af Amon, det vil sige den jordiske inkarnation af Amon. Han er solgudens søn, og han er derfor berettiget til at have magten i Nildalen. Hvordan kan man se, at han er ypperste præst? Det kan man få bemærke det her leopardskin, han har omkring sig. Det er typisk beklædning for en ypperste præst, er et leopardskin. Han har altså, I kan se, en klo her af leopardens hoved heroppe. Han går i midten, og han er ikke stående. Ved siden af ham, der går der en række af præster. Kan I se, hvor mange der er? Det vil sige, der er 30 i alt. De er altså markeret, at der er flere af dem, ved at der er riller. Det de bærer på, det er Horus båd. Båden var, som jeg fortalte lidt om i går, så er båden et prestigesymbol ud over alle grænser. Når man ser farao komme ned af floden, så er man ikke i tvivl om, hvem der kommer. Der kommer et skib, der er større end nogle af dem, man har set før. Samtidig så er det et tegn på økonomisk og militær overlegenhed.
og selvfølgelig er guden skib smukt udsmykket. Midt på skibet, der står der et skrin. Skrinet, det er det hellige skrin inden fra det allerhelligste herinde, og det er det, der indeholder gudestatuen. Gudestatuen har typisk været af det pureste guld eller meget, meget fin granitform. Og den har altså stået inde i det her granitskrin, kalder man det. Det er også et skrin lavet meget, meget fin granit. Det stilles over på båden, og så transporteres det altså enten op på taget heroppe, for at kunne få strålerne fra solen, altså fra Amon. Ellers så transporteres det ned til Nilen, hvor en gang om året, hvor han mødes med Hathor, som kommer på en lignende position nordfra. Så man transporterer den altså på den her måde ned til Nilen, så sættes båden i vandet, og så sejles de mod hinanden. Og det er altså et symbol på det hellige samleje mellem de to guddomme. Altså det her det er bygget de sidste par hundrede år før Kristus. Det tager jo flere hundrede år at bygge sådan et tempel herop. Det er ikke ligesom i dag, man lige kører nogle kraner i stilling. Det tager uendelig lang tid. Så de har brugt ca. 150 år på at bygge det op, og så er det blevet bygget videre i den romerske periode. Men med det her jordskælv i 24 før Kristus, sammen en række efterfølgende jordskælv, så er det altså faldet fra hinanden. Det blev bygget templet som indvand fra centraladministrationen og fra det... Fra ypperste præsternes side, og ypperste præsten, det var dem, der holdt til i Luxor, der var hovedstaden, og i hvert fald det religiøse centrum i det gamle Egypten. At man skulle have et tempel for Horus, eller var der Horus den ældre. I kan se ham herovre på den ene side. Han står på den ene side af farao med hænderne hævet, og på den anden side af farao, der står ham med Ibis hovedet, og det er altså skriverguden Thoth. Man dyrkede blandt andet her på egnen krokodilleguden Sobek, fordi krokodillerne tog en del, særligt børn selvfølgelig, men også en gammel voksen, og det var, de skulle krydse Nilen, når der var lavvande. Så man har haft en del krokodiller her, og derfor har man dyrket krokodilleguden Sobek. I kan se ham på højre side. Han står over til højre for farao, og til venstre der står igen Thoth. Vi kan gå og se lidt nærmere på det lige om et øjeblik. Løsningen blev, så det er åbenbart, at man fik et dobbelttempel, et af de meget få dobbelttempler, hvis ikke det eneste, der findes i det oldtidige Egypten. Jeg har aldrig hørt om andre. Så det er en ret atypisk løsning. I de her svalehaler, og så er det forbundet stenene. Det har været stærkere, end hvis man havde lavet en forbindelse mellem sten mod sten. Så knækker de, når der kommer store rystelser. I stedet så man brugt det her træ, som har kunne give sig lidt, som altså gjort træet godt, så er det udvidet sig, og så er det altså spændt stenene sammen. Det er et hit med Mamma Sendte Papa. Det vil sige, at for det nordlige Egypten og inden for øvre, det sydlige Egypten hernede omkring, de har hver deres kongekrone på, og de kroner Ptolemæus kongen med den dobbelte krone. Her kan I se, at man har den 26. dag i måneden. Det er hesteskoen er 10,
10, og så er der 1, 2, 3, 1, 2, 3, og det her det er altså tegnet for dag. Så det her det er den 26. dag i måneden. Her har vi den 27., den 28., den 29., det her det er tallet for 9, altså 10, 20 og 9, 29 i alt. Og her har vi afslutningen på måneden, det er baktegnet. Det bruger man stadigvæk på arabisk, når man taler til uordnede unger, som er ved at lave en til vanvittig.